Jonas Thomasen, målscorer til 2-1. Ja. I vinder kampen i dag. Hvordan vil du vurdere spillet generelt? Der er nogle gode ting i det, vil jeg sige, men banerne gør også, at det bliver noget rodet noget. Det bliver svært at kontrollere bolden længere til gang, synes jeg, fordi det er næsten umuligt at spille hurtigt, uden at komme nogle fejl, fordi bolden hopper jo, altså. Så det er svært at styre, men det er jo okay for os, synes jeg, vi får vist nogle gode nok ting, at de lever meget på lange bolde, det vidste vi også godt. Ja. Så på den måde passer banen måske lidt bedre til dem, end den gjorde til os. Ja. Vi vinder det trods alt. Ja. Tempoet generelt i kampen, I er på papiret, skulle man mene, et bedre hold. Får I nogensinde vist det 100%? Altså, jeg synes, at man kan se, at vi spiller bedre fodbold, end de gør. Ja. De har en stor angriber, og så har de en hurtig midtbanespiller, der løber omkring ham, synes jeg. Men de får aldrig sådan noget spil i gang omkring vores felt eller noget som helst. Det er også at presse dem ned, og så ligger de på nogle lange bolde. Så jeg synes, at vi får vist, at vi er det bedste hold. Altså, ville det nok være endnu nemmere at vise, hvis det var, at vi havde nogen lidt at spille på. Vi måtte jo tage til takke med det, var. Ja. Deres defensiv, som du selv er inde på, står meget kompakt. Ja. Bliver det for svært for jer at bryde den? Det vil jo, altså igen, det vil være nemmere at komme igennem, altså også med de spillere vi er, hvis vi har noget ordentligt bane at spille på. Altså, vi vil jo ikke lægge en lang bold op og slås i duelspillet, men jeg synes, at vi får en gang imellem kommer vi fint over kanterne. Vi har da også 2 store hovedstedschancer efter indlæg, og et par, hvor vi får selv den på tværs, som man kan afslutte på, altså med fødderne, så jeg synes da egentlig, vi kommer over til nogle chancer, men det er klart, det bliver aldrig spilmæssigt super godt, fordi banen er sådan, den er. Hvad giver sådan en kamp i dag til jeres første turneringskamp nu her mod Sending den 5. Altså først og fremmest så synes jeg, det var dejligt at få en sejr igen. Nu har vi spillet 2 kampe uden sejr her. Så det var i hvert fald positivt, og samtidig får vi en masse meter af benene, også på græsbaner. Nu har vi spillet rigtig meget på kunstgræs, så de 2 sidste kampe her på græs, man kunne godt mærke det nu hinanden. Banerne er tungere, og det er hårdere løb. Så det på den måde synes jeg, at det giver skub i en rigtig retning. Ja. Du skal tak for det.